Hej og velkommen til NV Forsøg 8. Du tænker sikkert, at der er et eller andet galt med den her film. Den er i sort-hvid, Gustav. Kan du ikke lige gøre et eller andet, så vi får den i farver? Så lad os lige prøve at få det i farver. 3, 2, 1. Hov, så kom der farver på. Og nu er vi klar til at gå i gang med vores forsøg omkring farver her i NV. Mit navn er Theodor, og jeg vil i det her forsøg bidrage med at være den praktiske. Det vil sige, at jeg finder tingene frem og hjælper med at opstille forsøget og sørge for, at det spiller max. Tof. Jeg hedder Gustav, det tænker jeg godt, du ved. Ja, hej. Jeg vil lave tingene, og jeg vil være engageret 100% af tiden. Og selvfølgelig være super sød. Og så skal jeg tage den der. Og jeg hedder Axel, og jeg vil filme det hele. Og nok også sådan bidrage med bare sådan at lave udregninger og sådan noget. Fordi det tror jeg også godt, jeg kan. Tof. Nu vil vi rykke Lille Søren. Hvad skal undersøges? Vi tager det her spektrometer. Yes, det siger vi bare, det hedder. Og den kan måle lys. Og så har vi tænkt os at plukke den ind i Logger Pro. Og når vi har gjort det, så måler vi på nogle forskellige ting. Altså, først så måler vi på himlen, og så måler vi på nogle forskellige farver. Altså rød, blå, grøn, syren, magneter, gul, sort og grønt blad. Og når vi gør det, så burde vi kunne se, hvad for noget lys, der bliver absorberet, og hvad for noget lys, der bliver reflekteret. I Logger Pro har vi indstillet dem til, at vi kun kan se, hvilket lys, der bliver reflekteret, a.k.a. hvilket lys er synligt og ikke bliver absorberet. Så det skal vi undersøge i Logger Pro. Og som lovet før, var næste punkt, at vi skulle snakke om vores hypoteser. Vi har udfyldt et lille skema her, som viser vores hypoteser. Det vil sige, at først så skal vi snakke om, hvilke farver, der absorberes af overfladen, og hvilke farver, der reflekteres af overfladen, altså kastes tilbage. Det vil sige, her snakker vi om, hvilke farver, hvis det her var vores overflade, altså det her bord, hvilke farver, der går ned i bordet, og hvilke farver, der skyder tilbage. Så først, der har vi farven himmel her, ikke? Der absorberer den ingen farver, fordi himmel, det er jo lys, og det er solens stråler, det vil sige, det er hvid, det vil sige, at den skyder alle farver tilbage. Det vil sige, vi har faktisk ikke nogen farver her, men vi har alle farver her, der kastes tilbage, og det giver det hvide skær og lys. Så har vi farven rød. Når vi ser noget rødt, så er det fordi, at den absorberer farverne grøn og blå, men skyder den røde RGB, altså A'et i RGB-farven, rød tilbage. Det samme er gældende for blå, der er det bare blå i stedet for rød. Den skyder tilbage, det vil sige, at den absorberer rød og grøn, og så skyder den tilbage blå. Nu har vi lavet en tegneserie. Den ser sådan her ud. Og den viser vores fremgangsmåde i det her forsøg. Vi har vores lille kasse her, som er det der spektrogram, som har den her ledning, som vi bruger til at måle farverne med. Den opfanger ligesom farverne. Lyser. Og ja, den opfanger nemlig lyset, og så sender den det over i den her, som sender det over i den her, som så laver en flot visualisering af det på Logger Pro. Og ved hjælp af det, så vil vi finde nogle gode svar på de mange spørgsmål, vi har i forhold til det her emne. Nu har vi lavet det her punkt, og vi rykker nu videre. Vi rykker Søren videre til næste punkt, som er find udstyret. Det har vi faktisk allerede gjort. Det har vi nemlig allerede gjort. Vi er allerede et skridt foran. Og det vi skal bruge til det her, det er selvfølgelig vores spektrogram. Og spektrogrammet, det er jo den, som hjælper os med at få hele det her til at fungere. Vi bruger den her ledning, som har sådan en lille sensor herude her. Og den her sensor, den kan optage Der er nogle glasfiber indeni. Og de her glasfiber, de sender nogle signaler til vores spektrogram. Den sender videre til Logger Pro, hvor vi så kan se, hvilke farver, der reflekteres i selve vores forsøg her. Det vi er i gang med nu, det er at tage et stykke karton, skyde det op på, hvor solen den kommer derovre fra, kan vi se. Og så får vi lyset herover, og så er vi i gang med at måle, hvad der reflekteres tilbage i lyset, som I kan se. Igen her, med det her fine spektrum. Er vi klar til at trykke stop? Vi er så klar. Ja. Og der kan vi igen godt fornemme det, at den har altså den er lidt højere på blå og rød, end den er på nogle af de andre. Okay, er vi klar? Vi holder så den måler bedst, ikke? Der er den god. Ready?
Så er vi med. Den er lidt op på grøn. Og det er jo en mørkegrøn, det her, i forhold til sådan en helt normal grøn, som vi har her på. Det vil sige, at den har den her lidt mørkegrøn bladfornemmelse, hvilket også vi kan se i, at den er lidt mørkere. Hvad? Så tager vi lige et blad og måler. Kan du tage et blad, der er... Yes. Smukt. Okay. Nu måler vi et blad. Det er jo flot. Vi kan se, den er grøn. Og vi kan se, at den boomer lidt hernede. Ja. Det bliver fint. Ja, den er virkelig høj. Og det er jo fordi, at den er virkelig høj, fordi at den er meget lys. Den er meget lys, og det vil jo ligesom den hvide farve, så jo lysere farven er, jo mere skyder den også tilbage. Og vi kan se, hvis den er hvid, så skyder den alle farver tilbage, hvis den er mørk og sort, absorberer den alle farver. Og den her, den er jo lys, så det vil sige, at den reflekterer farven. Den her, den er rød. Det er den. Den er grøn, og det giver rød, grøn. Hvad er du i gang i, Theodor? Jeg tror, nogen er gerne forbi. Undskyld. Alex, jeg er ikke helt sikker på den her snak. Nu skal vi måle himlen. Så vi er jo klar. Så sanger vi lige hurtigt heroppe, hvor solen er. Kan du trykke stop? Nu? Ja. Men er det, når det er den der tykke? Ja. Prøv at se, hvor smukt det er. Det er fantastisk. Det er det. Indeed. Jeg henter noget sort papir nu. Guys. I'm over there, another way. Hej. Det er jo så sort papir. Der var ikke andre. De var alle sammen fucking store. Så er der bare sort papir. Kan du tage den op? Ja. Vi mangler Theodor, så lige Hvor blev han af? Han Det er blev af. fucking dårlig stil, mand. Det ved Hej jeg. Iselin. Iselin, kan du hjælpe os Hvad laver I? med at trykke stop? Du burde kunne trykke stop omkring nu. Nej, det burde den heller ikke, for det er sort overflade. Hvor er den henne? Det er den lave der. I kan se der. Den sorte. Den er sort. Det betyder, at den ikke reflekterer så meget lys, den absorberer det meste. Så er den meget flad. Der er ikke så meget lys, der bliver reflekteret. Så er vi færdige. Tak, Iselin. Nu skal vi til at gennemgå vores resultater, for vi fik hjælp til Atabita til at kigge på grafen og få to linjer ind. Den vi ser heroppe, altså den her er himmel, det er den, da vi målte himmel uden nogen farver. Og Så den det er her, vores referencegraf, Ja, så det vi er kan vores- se, hvad for noget lys der er det med. er den, vi kommer til at sammenligne med undervejs. Og så har vi en variabel graf herunder, som er den farve, vi nu end har testet. Så først her, så vælger vi lige at review den gule. Vi kan se, gul, det er jo hvad? Gul. Grøn og rød, ja. Vi kan jo se, at den ligger meget der omkring. Vi kan jo se, at den absorberer meget af det blå, især herover i forhold til vores referencegraf. Så vi kan se, at det burde den også gøre, der er ikke blå i gul. Nej, så det er jo, præcis. Men mindre det er Sveriges flag. Ja, tager vi den igen? Nej, ikke fra starten. Men bare sådan, hvor kom vi fra? Gul. Før, ja. Det er gul. Før Theodora sagde det om Sveriges flag. Der er ikke blå. Nå, ja, så der er ikke blå i gul. Det kan vi også se her.
Den blå er der ikke så meget af i forhold til vores referencegraf. Det er jo super. Det er vi meget glade for. Det er vi. Yes. Så det giver god mening. Videre til næste. Og hvad er den næste farve? Næste farve, den er sej. Og så finder vi lige her. Vi fjerner... vi fjerner... What the fuck? Okay, så nu vil vi vise de målinger, vi gjorde for sort. Og der kan man se, igen, vi har himlen heroppe, og helt hernede, så kan man se en meget sort og kedelig lige linje, som er det sorte stykke pap, som vi målte på. Og der kan man se, at den egentlig slet ikke sådan rigtig reflekterer noget som helst, og den bare absorberer det hele, fordi den ligger dernede i bunden. Så med det kan vi konkludere, at sort det bare er en virkelig mørk farve. Og det er også derfor, at fordi den absorberer alle farverne, så er det også derfor, at sort er sådan et varmeattraherende farve. Ting. Og nu har vi simpelthen taget farven magenta, og den har vi så i stedet for sort plottet i vores graf. Der kan vi jo se, at den jo har nogle højere punkter, hvis vi kigger på grafen, ved det røde og det lilla blå-agtige område her. Det vil sige, at den reflekterer, hvor den absorberer det grønne. Og hvis vi kender vores farve ret, så er der ikke grøn i magenta, da det er en blanding af rød og blå. Ja. Yeah. Den var dog ikke helt magenta, den var mere lyserød, den var magenta. Og det er derfor, vi ser mere på det røde, end vi ser på det blå. Derfor er det blå. Men vi kan se, at hvis den var mere magenta, så ville den blå have været højere. You get it, Gustav. That is exactly correct. Smukt. Nu har vi grøn, og den er grøn. Og det kan vi se, fordi den har et højt punkt ved grøn, og den absorberer de andre farver, som er rød og blå og gul og lilla og alle de andre farver. Men den grønne, så reflekterer den. Den skyder op, den skyder tilbage. Den er grøn. Den er grøn. Det er nok noget af det mest autistiske, jeg nogensinde har set. Okay, var det ikke bare det? Jo, vi skal lige have det. Det her det er et blad. Og man kan se, at den er grøn og rød og lidt mørk i det, og det gør, at den bliver mørkegrøn. Præcis. Og, det er den farve, bladet har. Ligesom blade. Med det kan vi konkludere. Hvad kan vi konkludere, Gustav? At vi er meget seje.